Den har kostet hemmeligt mange penge, og man har drømt om den i 30 år. Der er selvfølgelig tale om den nye Edvard Munch-udstilling på Aros. Angst Anxiety hedder den, og Delfin TV har mødt museumsinspektør Maria Kappel-Bleivad til en snak om udstillingen. Udstillingen har været en drøm, som vores direktør Jens Erik Sørensen faktisk har ville realisere i, jeg tror snart 30 år. Nu er drømmen så endelig blevet til virkelighed, og det er stort for Aros. Det er jo en verdensstjerne, og det er ikke kun i Danmark, men over hele verden, så ved de fleste, hvem Edvard Munch er. Og vi kan identificere os med det, vi ser i billederne. Og på udstillingen her har vi jo fokuseret på temaet angst. Og det er så, hvordan angsten ligesom gennemsyrer hele Munchs billedproduktion. Og det er noget rigtig mange gerne vil se. Udstillingen henvender sig nemlig til et bredt publikum. Munch-udstillingen er en udstilling for alle i alle aldre. Det afspejler sig også i det høje besøgstal, udstillingen allerede nu kan præsentere. Vi åbnede den 6. oktober, så det er omkring 14 dage siden. Og jeg har lige været inde og tjekke de seneste tal, og der har været faktisk over 50.000 besøgende. Det er så både medlemmer og betalende gæster. Udstillingen er åben indtil den 17. februar 2013, og en studiebillet koster 80 kroner.